Hej og godt nyttår, og velkommen til Spania-podden med Irene på La Luna igjen. Og nå begynner vi med Gitte fra Danmark, som jobber i kommunestyret. Ja, men så kjekt å få deg på besøk da. Det var jo kjempekjekt. Tak for invitationen. Ja, bare hyggelig. Og du jobber jo i kommunestyret i Torrevieja. Ja. Hvor længe har du jobbet der? Jeg har været der nu i over 6 år. Så jeg blev valgt for min første periode fra 2019. Og så har jeg så siddet 4 år, som er valgperioden. Og så valgt ind i min næste periode. Og så næste gang, der er valg, det er i maj 2027. Ja. Og du er politiker. Du er i PP. Ja. Som jeg siger, hvad er PP i forhold til norske? Vet du det? Ja. Det er vel aller højre? Det er lidt svært med at oversætte partier, men det er centrum højre. I Spanien der har man 2 store partier, ja. Og det er PP, som står for Partido Popular, og så er det PSOE, som er som Socialdemokraterne, groft sagt. Ja. Og de er traditionelt set vældig store partier, og der har man så, det vil sige, de er centrumpartier som sådan, men hvor Partido Popular er til højre, og PSOE lidt til venstre. Ja, sant. Og da sitter du der, og så har du hovedsagen med utlændinger at gøre. Stemmer det? Ja. Jeg har ansvaret. Hvad gør du, ja? Ja, for dem, som der, for udlændinge, som der bor i Torrevieja. Ja, og det er jo halvparten af alle, som bor der, er jo udlændinge. Ja. Det er jo helt sygt. Ja, så det vi har i Spanien. Ja, og specielt i en større by. Vi har nogle mindre byer, hvor at der er måske højere antal indbyggere. Men det, der også er vældig specielt ved Torrevieja, det er, at det er folk fra hele verden. Ja. Fordi vi kan jo godt se, at jamen, vores gruppe, altså for eksempel skandinaverne, er vældig repræsenteret. Og ikke bare dem, som er residente, men også i høj grad dem, som der tilbringer hele vinteren hernede. Men det er vældig mangfoldigt, fordi vi har i Torrevieja, der har vi over 120 nationaliteter, og der er god repræsentation fra alle kontinenter. Ja, og det er lidt kult da. Ja. Men sådan så, når du da sitter der, og du for du jobber med alt sammen med padron at gøre, med hvor de bor henne, og residensia, og alt det her. Der også er det jo i hvert fald fra Norge og Sverige, så er jo en veldig overvægt over folk, som gjerne er bare her nogle måneder om gangen. Ja. Sant? Så det er jo en helt andet system end de, som bor her. Så jeg siger, at, og da har vi med valg, for nu vil jeg ind på det der med valget. Det også få vælge her nede og være med og stemme på for eksempel dig. Da er du vel nødt til at stå registreret som padron og residente. Ja, for der er også mange, der tror, at de gør Spanien en tjeneste ved at indskrive sig, altså at få padron. Og der er det sådan, før i tiden, der var det vældig almindeligt, at man indskrev sig, selvom man ikke boede her fast, eller har ligesom sit første hjem her. Men det bliver fejl. Altså det, som der er, det er, at man må vælge ligesom, hvor vil jeg bo? Fordi man skal, det bliver ofte lidt fejl, hvis man har sin adresse 2 steder. Og det har noget at gøre med, at der er skat, og der er det meget individuelt, fordi hvert land har sin skatteaftale. Ja. Så derfor så skal man også passe på med, det er ofte, for eksempel blandt skandinavere, så er der en norsk, der spørger svenske nabo eller danske nabo. Det går spørge. Og det er fuldstændig forskellige skattesystemer, vi har. Ja. Og også med vores sygesikring, systemet med vores sygesikring, med vores sociale forsikringer, det er vidt forskelligt. Så derfor så er det meget. Så jeg får ofte spørgsmålet, kan det betale sig at få padron? Kan det betale sig at få residentia? Og så er det, jamen det kommer an på, det er meget, meget individuelt, og prøv ikke at høre til generelle. Se, hvad det er, der gælder i dit tilfælde. Helt rigtigt.
Og så er det det der med, at man må vælge, jamen hvor vil jeg bo? Hvis man har intention om, at man vil være resident inden for den nærmeste fremtid eller om et stykke tid, jamen så er det korrekt at tilmelde sig padron. Man kan godt have et overlap, altså sådan så, og det er også vigtigt, at man ikke melder sig ud af sit land. Og der kommer det også lidt an på, hvilket land man er fra. Der er nogle lande, de vil måske nærmest kræve, at man skriver sig ud. Der er andre lande, de vil kræve, at man bliver stående. Det er også meget individuelt, fordi det kommer an på, jamen, hvilken interesse har det land for, at du skal stå der, ikke? Og det har jo ofte noget med skat at gøre også. Ja. Men hvis jeg flytter ned til Spanien nu, og så vil jeg være med og stemme da, hvor længe må jeg stå på padronene, har boet her for at være med og stemme? Ja, der er det også forskelligt, fordi at, der har du de norske, de er ikke EU-borgere, men de har en aftale. Helt rigtigt, det er EØS-aftalen. Ja, og så er det EU-borgere, som svenskere, danskere og alle de andre EU-medborgere, de kan melde sig til, så snart de er registreret på Padron, så kan de så registrere sig til at stemme, og de skal kun registrere sig én gang. Ja, det kan ikke nordmænd. Nej. Nej, vi har et helt andet oplæg. Ja. De norske, hver gang der er valg, og de kan jo så heller ikke stemme til EU-valget. Nej. Det kan EU-medborgere, de kan stemme til EU-valget. De norske, de kan stemme til kommunalvalget, hvis de har boet her i 3 år. 3 år, så jeg må bo 3 år her. Registreret på papir, før jeg kan stemme på enten kommunehus, et eller andet. Ja, og man skulle gerne få et brev. Altså dem, der kan stemme eller tilmelde sig og stemme, de skulle gerne få et brev, men det kan man ikke regne med. Men i hvert fald så perioden, den vil som regel være lige ved årsskiftet. Ja. Så det er det også, vi venter på. Altså som sagt, EU-borgere, de kan sætte sig til at skrive sig op til at kunne stemme når som helst. For nordmænd og for englændere, der er det, når valget er i maj, jamen så er det lige ved i perioden, ved årsskiftet, december-januar. Det er i den periode, hvor man må indskrive sig til det kommende valg. Og hver gang der er valg, må man indskrive sig for at kunne stemme. Ja, hver gang må du notere dig ned for at stemme. Det kan være, så får du ikke være med. Nej. Men det er ganske strengt system for oss som bor her også, at vi også, liksom, jeg må skrive mig ind. Får ikke jeg automatisk et brev, som har boet her i 20 år? Altså med hensyn til at stemme, der sender de breve ud til dem, som der har muligheden for at stemme. Ja. Så da får de det i posten uansett, og så kan de være med og stemme på den. Men da trenger du ikke gøre nogen ting. Ja, altså du kan få et brev, og så kan man kontakte den afdeling, der hedder Censo. Eller man kan skrive online. Hvis man har digital signatur, så kan man tilmelde sig online. Fungerer det næsten likt, enten der er La Costa, eller Torrevieja, eller Mil Palmeras, eller Quesada? Dette systemet her fungerer likt i alle kommuner, gjør det ikke det? Mer eller mindre? Mer eller mindre, altså her i Spanien, sant? Og sammen med padronen og alt dette her, når vi skriver inn der. Men kan jeg sitte hjemme i Norge, og si hvis jeg har ferieboligen her, sant? Med padronen og alt dette her, kan jeg gjøre det ut forbi Spanien? Med e-registreringen og alt den der. Der kan du godt se lidt variation faktisk fra kommune til kommune. Generelt set, så kan man gøre stort set alt online. Men det der med, altså for eksempel hvis det handler om at tage ud et padron-certifikat online, det er ganske enkelt, når først man ved det. Helt rigtigt, og da gør du alt på nettet, sant? Men det med at indskrive sig første gang, det er noget, som i hvert fald i Torrevieja, som jeg gerne hjælper med, eller at man kontakter enten hvem de har til at betjene det, men altså at man kontakter den afdeling, hvor det er,
med padron eller en kommunal medarbejder. Fordi ofte det der med, at man indskriver sig, det er vigtigt, at det bliver rigtigt. Man skal for eksempel skrive, hvor er man født, og så hvad er ens sidste adresse, hvilket land kommer man fra. Og der er også nogen, der måske, sådan, alle de der for eksempel, der har arbejdet i Sverige, men de er norske. Og så skrive det rigtigt i den rigtige rubrik. Ja, sant, man finner de fleste, for hele Norge har jo hatt masse svenske arbeidere, vet du, sant? Så det er jo sånn. Ja. Men hvor lenge er et padron gyldigt? Ja, der hvis man har 3 måneder? Selve papiret, det er de fleste ting, hvor man skal bruge et padroncertifikat. Jeg skal kjøpe en bil nå, sant? Og så vil jeg ha det papir, og så... Ja, for at kunne dokumentere, at det er her, jeg er registreret. Ja. Så vil i fleste tilfælde, så vil de bede om et padroncertifikat, der ikke er ældre end 3 måneder. Ja. Men selve registreringen, den for en spanier, varer for altid. For udlændinge, der hvis du har permanent opholdstilladelse, eller altså det vi kalder langtidsresidensier, det vil sige EU-borgere. Og når vi snakker om residensier, på det punkt, der er nordmænd, schweizere, Liechtenstein, Island, de kommer i den samme boks, selvom de ikke er. Altså sådan, så når det kommer an på at søge om vores residensier, jamen så er det sådan set ligegyldigt, om du er norsk eller svensk, fordi det er de betingelser, altså på det punkt, der har Norge jo, der er de med i de aftaler, så det er det samme. Så da er det samme, så da går den på det lige. Hvis man ikke har permanent opholdstilladelse, det vil sige, det er jo så dem, der ikke har en aftale med EU. Altså, og nu for eksempel britterne. Det er jo det, vi har mærket den største. Altså i min tid som i byrådet, det har jo været en af de helt store sager, fordi britterne, det er en af de største, eller det var i rigtig mange år, så var britterne, det var den største gruppe af udlændinge, vi havde i Torrevieja. Og i Orihuela Costa specielt, der har det været, altså Orihuela Costa, det er en af de steder, ikke bare i Europa, men i hele verden, hvor der er flest britter. Og på et tidspunkt, så var det så var der vældig koncentration af britter i Orihuela Costa. Nu der er det meget blandet. Både Torrevieja og Orihuela Costa er meget mere et mix af mange forskellige nationaliteter. Også mange skandinaver, men lidt af det hele. Ja, og det er jo vi ser jo det overalt her, at det er jo masse utlændinge og alt dette her. Du jobber jo i kommunestyret, så jeg har litt lyst til å vite litt om hva som skjer på 332-en på veien. Så går mellom Punta Prima og Torrevieja, og den jeg har kjørt der av og til. Jeg har sluttet å kjøre der midt på dagen. Så hvis jeg skal kjøre den veien der, så kjører jeg klokka 8 om morgenen, eller så kjører jeg klokka 10 på kvelden. Hva skjer med den veien der? Det må du spørre Pedro Sanchez om. Pedro Sanchez, det er jo, hva det heter nå igjen, borgermesteren, som vi sier her på godt natt. Ordføreren. Det som der er, de veje, som der hedder N, foran. 332. Det er national kompetence. Så det vil sige, det er centralregeringens kompetence. Fra kommunens side, så gør vi, hvad vi kan, uanset hvem der er i regering, hvem der er i opposition. Altså, alt det kan for at få den vejen. Vi vil jo have den vej. Og så har der har været forskellige ting med, at så har pengene fundet, og så alligevel ikke. Men da får jo dere en del penger fra staten, sant? Siden det er den nationale veien. Men det er... Får du fra bompengene da? Det er dem, der... Det er dem, altså man har ikke bompenge på nationalveje, det er på motorvejene. Så den dækker ingenting af vejen, som går på nationalvej? Det er sådan, at det er national kompetence, og det er ikke sådan, at
vi får penge til at bygge den. Altså det er simpelthen noget, der skal gøres. Hvor vi har kommunale veje, så har vi dem, der hedder V eller CV, Comunidad Valenciana. Ja. Så der er veje, der er på regionalt niveau, som til CV-veje. De tilhører, eller det er regionen Valencias kompetence. Og så har vi de nationale veje, dem der starter med N. Ja. Og så har vi så de fleste andre veje, som så er kommunens... Men får vi en ny vej i løbet af de nærmeste årene? Vet du noe om det? Nej. Og jeg har... Det er ikke sat op heller. Det skulle jo vært begynt at bygge for 2 år siden. Men det skulle have været, sådan set, været i gang for 20 år siden. 20 år siden? Eller, altså, der har været et behov helt fra dengang. Ja. Jeg kom her for 25 år siden. Ja. Jamen allerede dengang, der var der kapacitetsproblemer. Ja. Så det er noget, som... Det er utroligt frustrerende, fordi at, det er også det der med, at, og det oplever vi jo på rigtig mange områder, hvor at det, som der virkelig betyder noget for borgerne, hvis ikke det er i kommunens kompetence, så er det utroligt svært. Så vi kan ikke regne med at have en ny vej om 2, 3, 4 år? Jeg har ventet. Der er en ting, som jeg har lært. Der er en ting, som jeg har lært i politik, og det er aldrig nogensinde at sætte tidsfrister på ting. Nej. Fordi det kan kun gå galt. Du sagde det. Man kan kun blive skuffet. Så det er jeg holdt op med. Altså, jeg fortæller gerne om det, der er bygget, og det, vi har. Og, Det er bare reaktion, med hensyn til det der, altså, hvor at hvis vi har nogle projekter, som der er mere kommunale projekter, og der kan jeg jo godt nogle gange måske fortælle om, hvilke tidshorisonter vi måske ser hen i. Men en anden ting, det er noget, der slet ikke er kommunal kompetence. Der er det jo fuldstændig, altså det er jo næsten umuligt. Ikke? Der må man se det, før man tror det. Ja. Og det er det samme med, vi har også en promenade mellem Playa Asunción og Náufragos, som vi også meget gerne vil have færdige. Ja. Og det er også igen, det er ikke vores kompetence, fordi det har noget at gøre med, da de byggede desalineringsværket i Torrevieja, jamen så var lovningen på, at for at det skulle ligge der, så blev kommunen kompenseret med en masse infrastruktur og forbedringer. Men der var så en tvist mellem det firma, som der skulle udføre det, og firmaet bag, som er ansvarlig for desalineringen. Og så er det en tvist, og det gør, at det står fortsat sådan. Og fra kommunens side, så frustrerende, og folk spørger os, desværre. Det er trist. Det er bare trist, trist. Jeg kjenner at jeg må ha deg mer på besøk her, for jeg hadde mange mer spørsmål herrene. Men jeg vil si tusen takk for at du kom innom, sant? Vi har gått ut på tida herrene, så håper dere koste dere med oss 2 nå, og så snakkes vi. Ha det! Takk skal du ha, Gitte.